Spændende. Lad os prøve. Hej alle sammen, velkommen til vloggen. I dag er vi til et Sony-event. Vi skal anmelde den her Xperia 5 Sony, en ny telefon, der er kommet. Og så er der sådan et par trådløse høretelefoner her, rigtig spændende på at prøve. Videoen i dag, den er sponsoreret af Sony, og lige om lidt, så skal vi faktisk ud og køre noget racebil. Og så den her nye Sony Xperia, den har nogle ret vanvittige kamerafunktioner i. Der sidder blandt andet tre kameraer, som vi skal teste i dag. Så det er det, videoen kommer til at handle om i dag. Så vi kommer frem til garagen her i København. Der er nogle forskellige sportsvogne her. Der er en Porsche 911, kan jeg se her. Og en Lamborghini herovre. Sprød farve. Der er lige dobbelt vlogging her. Der er dobbelt. Hallo, vlogception. Ej, triple vlogger du også? Hvor se den her. Det er den farve, de kan få ud af den bil. Den har du simpelthen lige været ude at køre i. Jeg har været ude at køre den her. Den er god. Det er den vildeste bil, jeg har kørt i nogensinde. Kæft, hvor den lav, mand. Prøv lige se, hvor lav den er. Den kommer til navnen eller sådan noget. Det er helt vildt. Solid slikskål. Den tager jeg med, den her. Kan jeg se min nye bil? Ja, ja. Jeg må sikkert ikke have sodavand med. Den er meget fint. Den kan godt lige holde ud i ordre, den her. Jeg vil hellere have Lamborghini over. Ja, den tager vi i stedet for. Den giver ikke den. Ej, Porsche fuldstændig meget. Det er alt for billigt. Jeg tager den her i stedet for, ikke? Ja, ja. Lamborghini, ikke? 0-100 på 3 sekunder. Yes. Skal vi prøve at starte den? Det er sådan en, Olsen har haft en gang. Olsen har haft sådan en? Ja, ja. Hvad er det sådan en, du købte for nylig, eller hvad? Var det ikke, var det ikke den gamle model? Gamle. Det var solgt til den. Ja, nu har jeg købt for lille. Nå, ja. Lige meget. Så skal vi ud og køre dem her. Er du klar, Robin? En 458 Spyder. 458 Spyder. 458 Spyder med 570 heste. Og nu kører den i white. Fra det her event, det er faktisk nogle dage efter, jeg har ligget syg. Måske kan I høre på min stemme, at den er lidt groggy. Den her telefon fik jeg til at stede af ude på den her racerbane, og jeg synes, den klarer det rigtig, rigtig godt. Der er nogle forskellige kameraer i, som I kan se, så var de her tre forskellige kameraer. Der er et 16mm, 26 og 52. Og ja, jeg tog også nogle billeder ude på banen, den kan I se her. Jeg synes, der var en rigtig, rigtig fin dynamic range i billederne. Selve videooptagelsen synes jeg også var ganske okay. Jeg kan rigtig godt lide den her idé med, at man kan skifte mellem flere objektiver. Så bliver det ikke et digitalt zoom, men et optisk zoom, og det betyder, at kvaliteten stadig bliver bibeholdt, selvom man zoomer meget ind. Så det giver rigtig, rigtig god mening med det. Det eneste, jeg synes, det er billedstabiliseringen. Jeg synes ikke helt, den var så skarp, som jeg havde forventet. Jeg havde håbet på et mere roligt billede, men trods alt, det er en telefon, og taget det i betragtning, så synes jeg faktisk, den klarede det okay. Så har den et aspekt, der hedder 29.9, og det er altså sådan ret wide. Den er super lækker til at ligge og se film på. Jeg har testet det, og det er altså virkelig sådan noget ultra wide. Så virkelig godt til Netflix og sådan noget. Igen, det her med dynamic range, den er rigtig, rigtig højt på telefonen, vil jeg sige, der er meget, meget stor forskel mellem farverne og kontrasterne, altså sort og hvid. De har brugt den teknologi, som er i Sonys fladskærm, den her OLED-teknologi, som ja, man har fået ned i en telefon utroligt nok. Men det kan man godt se, der er en virkelig, virkelig høj skarphed i video gengivelsen på selve skærmen. En anden ting, der er i videofunktionen, jamen det er noget, der hedder iFollow Focus, og ja, det den egentlig gør, det er, at den følger øjnene på ja, den person, den filmer, og så stiller den skarpt ud fra det.
Og det er en teknologi, som er kommet på mange af Sonys nye kameraer. Det er faktisk ikke engang på mit kamera nu. Det er noget af den nyeste teknologi, som Sony de har lavet. Og det er virkelig, virkelig fedt, fordi man altid sikrer, at man er ens billede og står skarpt i forhold til det, man skal filme. Og det er nok også en af grundene til, at jeg snart skifter mit full-frame kamera ud. Det er, fordi der er kommet nogle nye modeller i forhold til det her. Det er blandt andet A7R Mark IV, som er kommet med det her iFollow Focus. Og det har man altså fundet på den her telefon, og jeg har testet det. Det fungerer rigtig, rigtig godt. Og hvis man virkelig gerne vil have skarpe billeder i forhold til sine videooptagelser, jamen så er det vejen frem. Alt i alt synes jeg, det er en rigtig, rigtig god telefon. Jeg giver den 4 ud af 5. Hvis den skulle have været op på en 5, så ville jeg gerne have haft lidt bedre stabilisering i selve kameraet. Men Sony Xperia 5, virkelig, virkelig fed telefon, så den kan jeg varmt anbefale. Så er der de her nye trådløse høretelefoner fra Sony, også med en noise cancellation i og touch, når man skal betjene sin høretelefon, både i forhold til connection, men også om der skal være noise cancellation på. De fungerer rigtig godt, de ligger til omkring 2.000 kroner, og der får man sådan en lille æske med her, og der kan man som mange andre høretelefoner, så man bare lader den i den. Og der er 6 timers levetid på den her, og det er rart, når man er på farten, og så kan man hurtigt lade den op. De har sådan en lynladningsfunktion, sådan så hvis man gerne vil bruge høretelefonen hurtigt, jamen, så kan man lade den inden for en lille time. I bunden her, USB-stik, ellers virker som en rigtig lækker case. Det er altså meget lækker finish, og så kan man faktisk se her på siden, om høretelefonen den er ladt op med sådan en lille display. Det er også meget lækker funktion, synes jeg. Udover det, så er der også Google Assistant til. Meget fed lille ekstra feature. Dem er jeg sgu rigtig, rigtig glad for. Jeg rejser rigtig meget, og der er da rart lige på flyet at lige kunne hive dem frem, uden de fylder for meget. Det var alle tech-anmeldelser for den her omgang, og nu nærmer vi os snart de her 50.000 på kanalen. Det betyder, at jeg snart skal spise den her verdens stærkeste vingummi. Så kom ud og sige til vennerne, de lige skal huske at soppe, eller hvis I ikke allerede har soppet, så gør det, fordi nu er altså ved at være tid med den her. Inden jeg spiser den her, så har jeg lige en lille opvarmning, tænkte jeg. Jeg har fået en lille spændende pakke her. Lad os prøve at få den op og se, hvad der er i den. Lad os se. Der er simpelthen nogle Reaper chili her. Det er simpelthen nogle tørre nogen, som jeg har bestilt på Amazon her. Og der er altid folk, der spørger, hvor jeg køber mine chili og sådan noget. Men jeg køber altid på Amazon UK. Ja, der er ikke 12 på endnu. Nu må vi se om det der Brexit der. Men i hvert fald, så kan man få masser af ting på Amazon med sådan noget chili og sådan noget. Så det er altid derinde, jeg køber det. Men den her ting mig, at jeg skal prøve at lave en chilisort med på et tidspunkt. Det er simpelthen sådan nogle rød. Så det bliver meget sjovt. Jeg kommer ikke til at spise den nu, men den bliver til senere. Prøv at se, hvad der ellers er kommet her. Den er jeg lidt spændt på, den her. Der er simpelthen nogle chili peanuts ghost pepper. Skulle da godt pakke ind, den her. Hold da. Den tænker jeg lige, vi skal prøve en smagstest på og se, hvad det er for noget. Om de er stærkere overhovedet. Handmade in the chili wizard kitchen to make the perfect snack and flavor to your ghost pepper seasoning. Så det er simpelthen ghost pepper. Og at den ligger cirka på 1 million Scoville, så der er altså god fart på den her. Jeg tænker det meget godt lige nu her, ovenpå sådan en forkølelse. Lige at få sat gang i det hele her. Jeg kan umiddelbart ikke lugte ghost pepperen, men den dufter i hvert fald bare peanuts. Men sådan her ser det ud. Spændende. Lad os prøve. Jo. Okay, nu kommer styrken. Det kommer lidt forsinket. Det er meget godt. Sådan en klassisk peanut. Med 1 million Scoville. Der kommer snigende. Der er mange, der spørger, hvorfor jeg kan lide chili og spiser så meget, som jeg gør. Der er faktisk mange videnskabelige undersøgelser, der har vist, at man udskiller dopamin i hjernen. Den her dopamin, den bliver udskilt i hjernen, og det gør faktisk, at man bliver en lille smule mere glad. Og det kan jeg faktisk godt mærke, når jeg spiser chili. Jeg bliver sådan lidt mere opløftet. Så det er nok også en af grundene til, at jeg spiser så meget chili, som jeg gør. Jeg synes ikke, den her var... den var stærk, og nu er alt relativt, for jeg er vant til at spise. Jeg spiser stort set chili hver dag, og jeg tror nok, de fleste af jer derude ville synes, det var rigtig, rigtig stærk. Ghost pepper stærk. Tror, jeg vil lave den som sådan en lille prank måske på et tidspunkt, men i hvert fald, den var rigtig lækker. Men jeg vil efterhånden snart runde bloggen af. Selvom der ikke har været så mange vlogs på det sidste, så arbejder jeg stadig på at lave en masse fedt indhold til kanalen. Jeg har lige fået en aftale på plads, og jeg skal til Australien til januar. Så der kommer jeg til at lave en masse fede vlogs derfra. Så selvom I umiddelbart mærker, at der ikke sker så meget på kanalen, så sker der faktisk rigtig meget, fordi jeg selv står for alt det praktiske og sådan noget. Så det kan jeg godt glæde jer til. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Og jeg håber, I nåede dagens video. Husk at subscribe og like alt det der. Vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej!